alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Airplane. Og jeg har lavet en episode i den, som jeg skal spille. Men jeg skal bare, men den her gang gør jeg alt hvad jeg kan for at nå til det sidste. Og jeg kommer til at lade som om, at jeg ikke ved den der. Der kommer til at ske, hvad der ikke kommer til at ske. Nu skal jeg på Kreta. Nu skal jeg skynde mig med fly. Skal på Kreta. Jeg kan godt spotte, hvem der er mig. Det er den, der ikke har nogen navn. Okay, vi er det med det grønne fly. Hvor skal jeg sidde? Det passer lige præcis til pilen. Det vil være så her. Ej. Jeg glemte det. Okay. Nå, flyet så. Og så Douglas en video. Okay. Jeg skal jeg vil gerne snakke rigtigt. Hvorfor siger de i? Og det er der ikke nogen musik, jeg har i baggrunden. Bare Douglas, der siger sådan nogen, og sådan noget musik i baggrunden. Iril. Jeg kan ikke læse. Læse. Jeg ved ikke, hvad hun siger. Nu flyver vi. Okay, you have it fine. Alle tror bare, at der er musik i baggrunden, på grund af at Douglas siger det i en video. Bær mig. Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der sker. Okay, jeg kan læse. What's happening? Check the hvad er det for noget, der kommer? Der er en monster på motoren. Okay, det kommer til at larme. Det må jeg undskylde. Ja, det der må jeg undskylde. Det må jeg undskylde, at det er lige larmen. Hvad sker der? Hvorfor kommer de lyde? Det larmer det her.
Ah. Jeg tror, det er et monster. Jeg er bange, jeg gemmer mig. Jeg gemmer mig. Jeg er så bange. Det er bare så creepy. Alarm. Undskyld, det er så larmer. Ja. Men jeg mistede ikke noget liv. Det er lidt vildt godt. Det var lækkert. Og lige på læst. Ja. Mange var kære på mit liv. Okay, det kan jeg slet ikke læse alt det. Code. Pilot. Hvor ryster det? Hvad sker der? Jeg vil blive på en plads, hvis jeg var dig. Er det her for noget? Hvad sker der? Oh nej. Oh no. Jeg tager min vesten på. Hvad sker der? Going safe. Jeg er god til at læse sådan noget cool der. Ja. Oh, boy! Jeg er på en eller anden. Shark! A shark! The shark is coming! Nu er jeg på 87.
Okay, så den er velkomstvideo. Jeg glemmer flest af de her ting her. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det i en af de videoer, som i. Men jeg har i hvert fald glemt meget i den her video. Det kan jeg godt nå. We are the girl team, I think. I think I'm the only boy standing. I think the other boys died. What's boys on this? Trippy, trippy, trip. Trippy, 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 trip. Trip, trippy, trip. Apple. After taste of the apple, the taste is, but I just think it's gonna taste that delicious. Okay, der er en dreng. Okay, der er 2 drenge og næsten andre piger i hvert fald lige nu. Ja, okay, du taler dansk. Jeg har fundet en pige, der taler dansk. Jeg har mødt så mange som der, i Roblox, som der taler dansk. Men den du taler lige ja. Jeg har mest set nogen, der taler engelsk. Det kan man ikke. Right. It's getting dark. Godt lige sådan, jeg kan få Malle med. Så der. Og jeg får hende med. Hvis man hopper sådan i Roblox, så man gerne med, så kan man faktisk få en med den måde. Bare lige få sådan gå med. Jeg ved ikke, om det er ikke godt. Vi mangler dreng. Drengen er gået ud. Jamen, jeg vidste ikke, hvorfor der skal have det ring. Okay. Jeg må gemme os i grotten. En monster kommer frem. Igen. Jeg tror, vi får... Hvor er det nogen sådan her, der siger med det der... Okay. Oh no. Det er for noget. Det er ikke det, du læser det der. Men jeg ved, det er ingen spillere, der har lavet det her. Det er de. Ja. Både på at komme først, men det er jo bare. Fordi jeg er lige lidt god til det her. Jeg har fundet den første. Men jeg var den første. Nogle gange er der et bur. Ja. Ja. Det er ikke sidste.
Okay, så kommer mor og ødelægger Jeg vil videoen. gerne spørge om det. Mor kommer lige og ødelægger videoen. Nu der falder sten ud. Jeg tror det stadig var aften. Men jeg er træt. Og det var stadig aften. Nå, så det ved jeg ikke, hvor jeg tænker det så. Nu kom jeg på. Og så skal jeg bare. Nå, så det var mig, der følte, at vi blev. Er der nogen, der kigger med? Okay, nu lammer det jeg sige lige igen. Og et monster. Labyrint, det er labyrint. Ja, jeg har fundet udgangen. Udgangen. Jeg tror kun der er 3 mennesker tilbage. Og så kan jeg selvfølgelig komme herop. Og så troede jeg, at det her ikke var udgangen. Og det så troede jeg faktisk sådan. That monster can't jump, 'cause he is a noob. That monster is a noob. Yeah, he is a noob. Yeah, the monster is a noob. Monster is a noob. Okay, awesome. Let's go up. Denmark, we don't say it's getting late, you need to get out, the kids need to sleep, I have a presentation early in the morning. We say, nah. Nå. What does we gonna do? We're gonna come on it. Okay, jeg har så håndteret nogen. Nogen. Der er bare en, der skal blive reddet. Det er en pige. Jeg tror, det var her, hvor man skulle redde den. Ja, det. Nej, jeg ved ikke, hvad man skal. Simon. I found her. Found her. How do we rescue her? How do we rescue her? Faktisk i virkeligheden ved jeg ikke, hvordan man redder dem, for det har jeg aldrig prøvet at finde en. Jeg har aldrig prøvet noget, synes jeg. Ja. Jo, jeg har jo, men der døde de 2, der var tilbage. Hvad tog du ved? How do she get out? But we found her.
Så så kan jeg se. Så. How does this happen? How does it make it go over here? Det er fra ballonen. Det er ikke fra flyet, det her. Jeg tror, hun er reddet. Sådan her, vi fik hende reddet. For goodness sake. Yeah. Now what do we gotta do? No, I don't know. Just gonna explore this island. I don't know. 2 mennesker døde. Så en. Jeg tror, hun spiste et rødden æble. Så meget liv. Det er ikke rigtigt i virkeligheden, så. What do we gotta do? Oh, maybe I'm not. Oh. Finally, we find all of these. Yes. Now we can survive here. How? What the? One. Nej, jeg døde en af træerne. Nej. Nej. Og vi ses i næste video.